Hvor hun var nysgerrig i tandgangen, hun var tilbage til at arbejde på en privatpraktiserende dernede. Altså hun var alligevel et par år, og så tog de frem og tilbage og sådan noget, ikke? Og hun var rigtig glad for at være der, fordi det var, hun sagde noget af det arbejde, hun ville på, det var